Godmorgen. Den er lidt i ot. Jeg kunne godt sove et par timer mere. Men jeg tror det er bedst. Ikke sådan stoppe bedre, jeg kommer op nu. End jeg bør sove en halv time mere eller sådan noget. Så jeg tror den klokken blev over et nat igen. Så må prøve op. Prøve at komme tidligt i seng i dag, nærmest gå i seng klokken 6 i aften eller sådan. Eller bare sådan mere eller mindre. Bare læse lidt, og så være i seng hele dagen og sådan. Jeg har været i bad og sådan noget i går. Så jeg skulle læse om messing. Messing i dag. Jeg læste om kobber. Kobber er altså ikke så lige det bedste. Fordi kobber, det laver sådan noget galvanisk tæring. Der er noget metal, som ikke tåler at være i kontakt med andre metaller. De laver sådan noget, der hedder galvanisk tæring. Så nedbryder metal og sådan noget, det dur ikke, hvis det skal være en kæde. Med trykkæde, jo. Som skal holde 100 år, jo. Så det er nok messing, eller det er jo også rustpistol, så det suger som om den er ny, jo. Det er rustfri stål fra 1970'erne, det her. Så det er den her også gamle rustfri stål, de bruger. Men deres... Men jeg har jo taget 1400 kroner ved en opsparing. Og købt en lighter stampmaskine, så det er så ikke lige så smart, der er ikke. Men jeg har stadig 5000 tilbage. Jeg fik jo 2.100 af mine YouTube-penge og gemt 2.000, så min opsparing er gået en lille smule op, jo. Så der er stadig 5.000 tilbage, men der er så heller ikke mange penge. Hvis jeg stiller en nødstilfælde, jeg står og mister adgangen til mit bolig og sådan noget, så har jeg 5.000 i banken. Der er så ikke særlig mange penge, jo. Så. Men udover mine kontanter, så skal jeg også have sparet nogle penge op på mine forskellige kaskredit og shotkredit, så der også er nogle 1000 kroner der, jo. Og det er klart, så vil jeg også bruge de penge først, jo. Hvis jeg mister min bolig, jeg mister adgang til min bolig på den dumme måde, så vil jeg også bruge noget af min kredit først, bruger jeg gerne mine kontanter først, jo. Hvis jeg nærmest står på gaden, jo. Så vil jeg bruge nogle af mine kreditpenge. Skal vi lægge hårdt ud med en morgenkone? Så. Så det svarer til, at jeg har været på værtshus og lige brugt lidt over 1000 kroner. Så det er altså ikke super smart, jo. Det er jo et stykke legetøj, jeg har købt til næsten 1500 kroner. Så det svarer til, at jeg har hævet 1000 kroner og sat mig ned på værtshus og drukket mig fuld, jo. Og vågnet op i dag. Jeg tror ikke, der er mere. Lad os bruge en toiletpapir, så skal jeg ikke noget, fordi min næse løber. Så lad os hente det herind.
min næse drøber. Hun bruger en og købte det der gode toiletpapir Fearless. Det var godt, jeg fik hentet to pakker. Så når klokken er lige ved at være 8 nu. Må så bruge. Nå, vil jeg komme tanke om, der er en rulle her. Lad os tage den. Så må vi købe noget mere køkkenrulle. Nej, mit Mastercard til mit kasker, det blev afvist. Jeg skulle betale 58 kroner. Så der er ikke det på. Men jeg kunne lige prøve at betale en par køkkenrulle på sin. Jeg så hellere købe to cola. Jeg kan så bruge, der er lidt det der, så har jeg noget toiletpapir. Så. Nej, jeg kan lige prøve at betale to cola. Der er et par flasker og sådan noget, gå lige og gør det. Men nu er ikke i dag, jeg kan gøre det i morgen og så. Eller mandag. Der er lidt på min shopkredit, der er altså også næsten tom, der er kun 100 kroner eller sådan. Så det er nok til cola, så. Når jeg bruger til at pusse briller, så lad mig så tage en toiletrulle, så kan jeg pusse næser den 10 gange om dagen, 20 gange om dagen. Ja. Og så gennem køkkenrullen og pusse briller. Nå, vi kan ikke. Det gør sådan her, du skal altid være et eller andet besværligt, hele tiden skal der være noget. Så når jeg prøver at putte den nederst. Sådan der, den der, det er bedre. Så man lad os lige gå rundt og tjekke, der er lukket for varmen her. Og lukke der. Og lukke her. Og lukke der. Og lukke her. Kirkeklokkerne ringer her. Så der, selvom det er tidligt for mig i dag, mit vækord ringer ikke nu. Det ringer først. Ring hen lige. Så jeg kan godt ligge og sove nu, så man, altså, jeg skal jo ikke noget, så jeg skal altså, jeg vil så ikke op klokken hverken 6 eller 7 eller sådan. Nej, du er nær, jeg skal nogle steder hen og sådan. Det kan på, hvis jeg havde en bil eller en knaller, det land, jeg skulle køre et andet sted. Jeg kunne så køre et andet sted hen nu, og have en lang dag et eller andet sted. Til Helsingør eller Roskilde og sådan. Så jeg må skaffe mig sådan en af knaller 30 eller sådan. Skaffet mig noget med motor på. Så nu har jeg så købt en dampmaskine på snart 4.000 kroner, så det kommer jeg ikke meget rundt med. Så når jeg vil lige uploade det her, så vil jeg forsøge at undgå at falde i søvn. Lige slå væk ud fra, lige sluk her. Jeg prøver ved at se en video om et damptog. Så, men giv en god lørdag og kom godt igennem weekenden. Jeg vil lige
Upload den her, så vil jeg gå i seng igen. Luk det lys her.